Vi er på vej hen på en byggeplads, hvor vi i øjeblikket opfører 2 parcelhuse sammenhængende, som opført egentlig som rækkehuse. Husene de er solgt på forhånd, og vi er pt. Ved at rejse gasbetongen, altså bagmuren, på begge husene. Og samtidig så har vi en støbemand på pladsen, som pt. Er ved at støbe redskabsrummene, så vi kan få en kontinuerlig byggeproces her. Hugo, der er ingen problemer her. Det kører vel, som det plejer? Ja, det kører, som det plejer. Så I har de materialer, I skal bruge? Det har vi. Super. God arbejdsløs, Hugo. Jamen, det ser ud til, at vores byggeri på Parkvej, det følger tidsplanen fuldstændig som planlagt. Så vi kører videre ud på Randersvej, hvor vi i øjeblikket er ved at opføre en Superbrus og en Fakta-butik på samme grund. Superbrusen herude skal være 1600 kvadratmeter og med et højlager. Og Faktaen er 800 kvadratmeter, altså vi bygger i alt ca. 2400 kvadratmeter herude og en tilhørende stor parkeringsplads. Hej Anders. Vi laver en masse dagligvarebutikker, både Brugsen, Fakta og også en masse Netto-butikker har vi opført igennem tiderne og gør også stadigvæk. De skulle have, jeg tror det er 45 parkeringspladser, det er det, de har til rådighed fra åbningsdagen. Og det, at vi hver gang afleverer vores ting præcis som aftalt til tiden, det har nok gjort, at vi i hvert fald er blandt en af de foretrukne i forhold til at få lavet dagligvarebutikker. Anders, det her det er også efter aftale med Fakta, at vi kan bygge her for inden stadigvæk af deres parkeringspladser. Leo Madsen startede virksomheden her i 1965 som en lille tømmervirksomhed her i Esbjerg. Den har jo så udviklet sig igennem år og dag, og ledes jo i dag af undertegnet som administrerende direktør med Leo Madsen, som er stadig aktiv i butikken og kommer hver dag og møder om morgenen og går hjem lidt tidligere, end han før har gjort, og har måske kun i dag en normal arbejdstid. Jeg laver ikke så meget, som jeg har gjort. Jeg sidder og nu er jeg for eksempel lige ved at lave en lille kalkulation, ikke? Også jeg tager sådan nogle små ting, så jeg vil i formiddag har jeg blevet lave en 5-års aflevering, ikke også? Så det er jo sket at komme ud til sådan nogle kunder og sige, hvad pokker, er du ikke gået på pension her? Det var da 3 år siden, du overlod det til Flemming, ikke? Og så, nu kommer du alligevel, ikke? Så siger jeg, jamen jeg holder sgu ikke sådan lige op. Derudover så er Leo Madsens 2 sønner, Jan Madsen og Brian Madsen, også aktive i virksomheden. Vi er jo opvokset lige fra barns ben af, hvor vi har kommet som arbejdsdreng og hermed også udlært i firmaet. Jeg er udlært tømrer og er løbende blevet flasket op med byggesagerne i dag, hvor jeg kører dem. Jeg startede i lære som 17-årig og blev en tømrersvend og har læst videre som byggetekniker. Og da ingen af sønnerne ønskede på nogen måde at overtage Leo Madsens stol, så blev jeg den tilbudt og kom så i direktørlære, hvis vi kan kalde det, og var teknisk direktør i et par år, og har så i 2,5 år nu været administrerende direktør i LM-huset. Godt. Vi er i et område her, hvor vi har bygget 3 parcelhuse, som jo er vidt forskellige. Vi har bygget her ude på venstre hånd både det hus her og huset bagved, og så et måske lidt mere almindeligt parcelhus her på vores højre hånd. Altså, vi har et koncept til salg af parcelhuse, som simpelthen indeholder lidt af hvert i forhold til, hvad det er, kunder efterspørger i dag. Der er nogle vinkelhuse, nogle længdehuse, nogle fladtagshuse og nogle halvandenplanshuse osv. Altså, når jeg nu sidder og kigger her, så synes jeg, at den sten her, den ser virkelig godt ud. Det er egentlig
meget almindeligt byggeri, som vi så individuelt kan tilpasse kundernes ønsker, hvor vi simpelthen tager udgangspunkt i en af vores typer, og så tilpasser således, at projektet kommer til at være kundens eget projekt. Og hvis man så vælger en vinduesfarve, der lidt laver en kontrast til, det kunne være et sort vindue, eller i hvert fald et mørkt vindue, det vil være rigtig flot til sådan en sten som den her. Det her hus her, det er sådan et helt typisk parcelhus, som vi opfører for en kunde, som jo så har tilføjet sine egne ønsker, og her er så også vores helt typiske og særlige kendetegn, jeg kalder det næsten en Leo Madsen-karnap. Den har vi på rigtig mange huse, og det giver et rigtig godt lys ind i stuen. De senere 15 år har det kun gået én vej i byggebranchen, og vi har haft stigende omsætning de seneste 12 år, og først for 3 år siden, så begyndte der at komme den her finanskrise og en vigende omsætning. Der må jeg så sige, den har vi så løst ved rettidig omhu i forhold til omkostninger, og det går egentlig ganske fint. Det her hus er så et hus, som vi har opført arkitekttegnet efter kundens egne ønsker, og det er efterhånden et år siden, vi er blevet færdige her og skal ind og lave en etårs gennemgang. Hej Lisbeth. Goddag. Og Jørgen er ikke kommet hjem endnu, men han kommer vel så. Ja. Elisabeth, du sagde jo i telefonen, at der egentlig ikke var rigtig nogle ting, vi skulle kigge på, og det er vi jo rigtig glade for, men så skulle du have lov til at give den en kop kaffe, du lovede til gengæld. Ja, det vil jeg gøre. Tak. Det er helt sikkert, at Leo Madsen er jo utrolig tillidsvækkende, og det er klart, at det er en stor del af succesen, og den rider vi videre på alt det, vi kan, og gør, hvad vi kan for at bevare den. Og netop det at være ordholdende er da helt sikkert vigtigt for os, at vores kunder kan stole på, hvad vi siger, og at vi gør tingene som aftalt.